I den her video skal vi se, om vi kan gennemføre en hel skoledag. Der hele tiden bare bliver værre og værre. Det er løgn. Nej, de må ægte ikke spise. De har skrevet under på kontrakten. Hver gang vi hører den her lyd, får vi taget en rettighed fra os. Der røg retten til mad. Hvis de seneste to snaps, jeg har fået op fra klassen. Nej. Vinduerne skal pudses. Og vi har en om, vi tager den anden om. Jeg har fået æren af at gøre den her dag fuldstændig forfærdelig for jer. Glæder jeg? Nej. Godt, det tror jeg heller ikke, I skal. Inden vi går i gang, så skal jeg lige bede jer om at skrive under på de her to. Værsgo. Jeg tror, jeg er klar hele dagen, fordi jeg tænker, det er en mega sjov udfordring. Har I læst det hele? Nej. Nej. Der står bare, at I er med helt frivilligt. Ja. Okay. Jamen, så er vi jo i gang. Og det første, jeg gør, det er, at jeg lige river de her over. Det første, I mister, det er rettigheden til et navn. Vi får lige to nye der, og så kan I så skrive under. Men hvis vi ikke har et navn, hvad skal vi så? I don't know. Det er et af de 54 punkter, der står i FN's børnekonvention. En lang liste over rettigheder, I har, der blandt andet skal sikre, at I bliver passet på og bliver lyttet til. Og som næsten alle verdens lande har lovet hinanden at overholde. Også Danmark. Ja, det går vel an. Super. Nå, jamen, så må jeg gerne finde jeres plads her. Oh, jeg er to. Jeg tænker, nej, og så fik jeg lidt i chok. I skal lige tage mobiltelefoner, og så skal I overføre mig 100 kroner, fordi I har mistet retten til at have undervist gratis. Det er fandme løgn. Det skal vi gøre, inden vi går i gang, eller så venter vi andre bare på jer. Jamen, det er lidt irriterende, og jeg synes, det er rigtig mange penge, jeg skulle overføre, bare for at blive undervist. Det er ikke, fordi jeg elsker at gå i skole, og så synes jeg, det er mega dyrt at skulle betale 100 kroner for at lære noget. Det må godt gå lidt hurtigt. Yes, tak for det. Så skal vi i gang med dansk. Vi skal læse romaner. Der er to at vælge mellem, og I må selv vælge. Har man en selv, så må man gerne læse den. Det her det er faktisk et meget godt eksempel på, at du er med til at bestemme over dit liv. Det gælder også i skolen. Det står i folkeskoleloven lige her. Ja, det er okay, hvis jeg læser den her. Ja, selvfølgelig. Det er mega fedt, at vi må at selv vælge, at der ikke bare bliver valgt en bog. Men jer to, I har ingen medbestemmelse. Så derfor, så skal I læse de her to. Det er løgn. Jeg åbner bogen og kigger og tænker, fuck, det kan jeg ikke. Det bliver umuligt. Jamen, det er de største bøger, jeg nogensinde set. Der føler mig pisse heldig, fordi jeg ikke skal læse lige så meget som dem. Det er lidt snyd, at de andre bare selv må vælge, fordi så kan de selv vælge niveauet. Og så skal jeg læse sygt mange sider og en vildt svær bog, jeg slet ikke selv har valgt. Og måske kender du godt følelsen af ikke at være med til at bestemme. For en ny undersøgelse, som Børnerådet, UNICEF og danske skoleelever er gået sammen om at lave. Blandt 7. til 9. klasser viser faktisk, at omkring halvdelen af jer elever sjældent eller aldrig er med til at bestemme, når det gælder, hvilke emner I skal have om, eller hvilke bøger, film og tekster I får. Og rigtig mange elever vil faktisk gerne bestemme endnu mere i skolen. Det er meget federe, når man er med i den, der bare valgte noget. Ja, det kunne være fedt, hvis man kunne vælge emnerne. Måske lidt mere, hvad vi laver i timerne. Så tror jeg, jeg vil lære mere og måske være mere koncentreret. Og det giver god mening, for tallene tyder også på, at jer, der har det godt i skolen, også jer, der får lov til at være med til at bestemme. Man har det bare sjovere, når man også selv må bestemme. Bønder, dem tager I selvfølgelig med hjem. Ej, den er alt for stor. De er rimelig tunge. Det er ret irriterende, at jeg ikke har lov til at bestemme over mit eget liv. Så lad os gøre dagen endnu værre for vores forsøgskaniner. Vi skal have tysk. Så lige om lidt, så skal I finde jeres computer frem. Og der skal vi ind og undersøge forskellige tyske ord. Vi skal ind og finde ud af, hvad ordet revolution betyder. Hvad vil det sige, at det betyder? I forvejen er tysk ikke det sjoveste. Og så tænker jeg, at det bliver meget sværere, når vi lige pludselig mister en rettighed. Dig. I har mistet rettigheden til at lære noget nyt, så vi kan lige komme herop. Og så skal I høre med mine plastikbøtter derhjemme. Jeg har ret mange. I stedet for at have tysk, så skal vi op og lære noget, der overhovedet ikke er nyttigt. Jeg har firkantet, jeg har runde, jeg har høje, jeg har lave. Jeg har nogle uden låg, nogle med låg. Så har jeg nogle, der gule. Og jeg tænker, stop nu. Jeg har nogle, der er gennemsigtige. Så har jeg nogle, der bruger til pastasovs, fordi pastasovs det smitter af i dem. Så dem bruger jeg kun til pastasovs. Ja. Jeg kan ikke helt lade være med at grine, men jeg synes også, det er ret kedeligt at høre om. Tantes plastikbøtter. De er vilde. Jeg kan ikke rigtig bruge det til noget. Hun har kun runde plastikbøtter, men det er, fordi hun kan stable dem. Jeg vil helst sidde og lave tysk. Så du kan jo ikke have et blot låg, så godt er der ved. Morten fortsætter bare med at snakke om de bøtter. Hvad skal vi bruge det her til? Ikke noget.
I skal bare høre efter. Altså, jeg har om Goethe. Så kan man op i toppen, kan man sætte datoen for, hvornår man har puttet kaffen i. Det får mig lidt mere til at tænke på, at det vi lærer i skolen, det er vigtigt at lære, for at vi kan få en uddannelse. Det der med at lære noget, det føles meget nice. Værsgo og spis! Hov, der røg retten til mad. Så bare smid den her i. Fedt. Ej, eller vent, det er faktisk madspil. Pis. Hvad plejer du egentlig at få med på madpakken? Prøv lige at skrive det i en kommentar. Vi må ikke spise noget resten af dagen. De andre sidder og spiser, og det dufter godt, og så sidder vi bare... Det dufter godt af pizza i klassen, hva'? Du skal bare klare jer igennem i dag. Det er nogle gode æbler, du har med. Det er meget irriterende. Mad, det giver jo energi. Ja. Så går vi over i hallen. Så vi er på vej ned for at spille fodbold. Prøv at tænke, hvis de siger, hov, nu må du ikke have frikvarter. Hver gang lyden kommer, bliver lidt sværere, og jeg får lidt et chok hver gang. Jeg tror, det var retten til fritid, der røg der. Ja, I har mistet retten til pause, så tag jeres bog. Pausen stopper meget hurtigt. Jeg er bare glad for, at det ikke er mig, der skal læse det. Altså, så står de bare og hygger sig derovre. Og det er sådan for ham. Finderne, han elsker at spille fodbold. Det er ret kedeligt. Det siger du ikke. Nok noget af det værste, der er sket. At bare kunne sidde og se dem hygge sig. Den er godt nok tung, den her bog. Hov. Det er som om, det rumler op for telefonskabet. Skal vi lige se, hvis telefonen er der? Kan I ikke lige tage jeres telefoner? Og så stille jer derhen, og så læs de seneste to snaps, I har fået op for klassen. Det er ret svært og ret grænseoverskridende at skulle læse sine beskeder op. Vi begynder bare. Det er uretfærdigt. Nej. Alle har ret til privatliv. Jeg har fået en fra Sebastian D. Vi kan ikke høre jeres mening længere. Den ret, den mister I også. Men altså, så skal I heller ikke læse højt, kan jeg sige. Du må gerne tage med her. Da jeg får tapen på, tænker jeg, fedt, jeg er reddet. Men alligevel, da jeg får taget min mening fra mig, så tænker jeg lidt, åh nej, fordi jeg kan ikke rigtig sige min mening mere. Og jeg kan ikke sige, hvad jeg synes, jeg kan ikke sige, hvad jeg har lyst til. Der er stadig tysk. Jeg skal nok lige komme rundt og hjælpe jer andre bagefter. Før der snakkede vi om plastikbøtter. Mit tøj, ikke? Det har jeg sådan kæmpe. Kom ind. Hej, jeg skal bruge de her to. Ja, de sidder lige her. I kommer bare med. Nu, kom, afsted. Jeg har fået at vide, at I gerne må lave børnearbejde. Alle blade på hele skolen, de skal rives væk. Alle vinduer på hele skolen, de skal pudses hurtigere. Kom så, kom i gang. Med det der tempo, så kommer du altså aldrig hjem. Du skal også have hele parkeringspladsen. Jeg begynder at blive lidt træt af det. Så mangler du kun 259. Nu kan jeg nærmest ikke gøre noget mere, og jeg kan ikke have undervisning. Så kommer der nogen løbende med elefanthuer på, og så bliver vi egentlig løst inden. Jamen, det er ikke fedt. Hvis alle dage var som i dag, så havde det været mega nederen og mega lort at komme i skole. Hvordan har I det? Nederen? Hvad mener I? Der er da meget fedt her. Det går lige pludselig op for mig, hvor mange rettigheder vi egentlig har, og hvor meget vi egentlig har mistet. Jeg vidste jo ikke, vi havde de rettigheder. Det går op for mig, når de tager rettighederne fra dem. Jeg har taget noget med til jer. Ej, det er faktisk meget for sjovt. Vi er færdige nu. I klarede den? Der er jeg lettet. Sådan. Det var blevet lidt irriterende, at man ikke havde rettigheder. Jeg er lidt i chok over, hvor mange rettigheder vi egentlig har. Hvordan har det været? Vildt mange ting, man lige pludselig ikke kunne. Så det er meget godt, hvad det ikke er sådan her. Ja. Men tillykke nu, Frederik og Nord igen. Nu skal jeg have noget mad, og så skal jeg hjem. Jamen, afsted med jer. Gør klar. Tak. Tak. Tak.